Goddag, dreng. Goddag. Jeg får snart børn. Det skal du lige ud og sidde. Læg ned. Nu føder du snart børn. Ja. Det blev en det blev en dreng. Det blev en dreng. Nå, min dreng. Nå, skal lige bære dig lidt. Så, læg dig ned. Har du det godt? Ja. Ja, det er godt. Ja. Ja, godnat. Forestil selvfølgelig jer. Ny afsnit af Singlerne. Og hvad så? Nå ja. Nej, drengen. Vi er døde. Nå ja. Du skal helt. Dine fingre skygger det helt. Jeg tror, de er døde. Det er rigtigt, vi er døde. Thank you, Mike. Ja, de er døde. Så... Og så... Goddag. Goddag. Ja, Slut.